Hej så, og velkommen til endnu en video her på Marcos kanal. I dag der er det mig, og jeg tænker at vi lave en let's play. Så er der bare om hvad det skal hedde. Så hvad med A og M? Det tænker jeg er fint. Den er altid så langsom, når den skal load. Okay, lad mig se hvad jeg har at gøre med. Holy shit. Jeg skal lige skrue lyden lidt ned, inden jeg får stress. Okay. Lidt lag. Der er noget bambus, det er der noget. Var det seriøst det? Et stykke træ. Kom nu. Det går jo så langsomt det her. Jeg har alligevel 3 stykker. Crafting table. Jeg tænker at jeg laver en pickaxe til at starte med. Så når jeg ser noget træ. Nej, ikke træ. Når jeg så ser noget sten. Det er det jeg mener. Det er derfor at man skal huske at sove. Og gå i seng til tiden. Og så lige så snart jeg ser noget sten, så tænker jeg bare, at jeg siger haps. Jeg er bare ude for den her jungle, mand. Jungle. Ikke jungle. Det er jungle. Eller jeg kan ikke engang finde ud af dansk mere. Det er derfor, jeg skal begynde at gå i ordentlig tid i seng. Fordi så mumler man ikke, håber jeg, tror jeg. Og det er en lille teknik, som jeg har lært mig selv. Jeg elsker den her teknik, det er så skidehamrende genialt. Bare svømme, bare svømme. Hold op, village. Lækkert. Nu er tid til at tage alt hvad det der er i den village. Ej, det mener det ikke. Ej, det er fandme heldigt. Så hvad det er for et seed? For det er jo skidehamrende genialt. Ikke noget med, at man kan skrive /seed i chatten, og så kan man finde ud af det. Nå, så har jeg også det. Guld. Hold op, det er det sgu en skidefarlig by. Nå, hvad er der herinde, jeg kan tage? Nå, hej. Den der, det er min seng nu. Men Bilger, har du ikke hørt, at man ikke må hoppe i sengen? Jeg spørger dig bare. Bare gør det. Det er så skide komisk.
Jeg må ikke hoppe i sengen. Det er lavet til en ikke, baby Viljon ikke ligefrem forstår, hvad jeg siger. Den her tager jeg. Og så blev du arbejdsløs. Pyt. That ain't my problem, man. Så fik jeg noget sten. Hvad er der herinde? Jeg er ikke vild med, at der er zombie-lyd. Jeg er ikke vild med det. Det er lyst for 7:17. Godmorgen, godmorgen. Jeg tror, jeg tager en hvid seng i stedet for den her tidsskole. Der er nogen, der havde tisset i den anden seng. Jeg tror, det var det der barn. Den der baby villager. Den er vej, den er vej. Den er derinde. Det der hus har jeg allerede taget. Den der tager jeg. Nå, adios village. Jeg kommer helt klart til at vende tilbage. Og tage jer alle sammen, kidnappe jer. Eller i hvert fald bare 2 af jer, og så beate jer. Og jeg skal også huske at spise. Ups, det glemte jeg. Nam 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 nam. Bop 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 bop. Ej, kom nu. Kan jeg ikke bare finde et sted, hvor vi kan slå mig ned? Jeg gider ikke det der biome. Jeg tænker noget, eller det der er bare pænere. Præcis, det her mener jeg. Hell yeah. Jeg tænker, så fjerner lige alt det her dirt. Dirt. Jeg skal lige have noget træ. Jeg kan lige plante de her 2. Tid til at finde noget træ. Så jeg kan lave en chest. Eventuelt en skovl eller noget. Og en økse, det skal jeg også lave. Pokkers. Nå, der kommer til at være et flyvende træ. Ikke mit problem. En chest. Det er nok for nu, tror jeg. Jeg tænker, at jeg skal tage mad. Alt den her mad med på nær den ene.
Og kartoflerne. Og jeg skal lige have nogle pinde til at kunne lave en skål. Og så skal jeg også lave mig en økse. Bare en skål. Hvor dumt nogle gange. Nogle gange imellem, så tænker jeg slet ikke, så kører jeg bare noget. Nå, det vil være nat. Så er det tid til at sige godnat. Og sov godt. Og så er det nu, jeg siger godnat. Jeg skal bare lige tjekke noget. Jeg skal prøve at se, om jeg kan finde noget kul, så det ikke ender med at blive helt mørkt. Og Marco, han er ikke på sidelinjen i dag, men det er kun mig. Men han er med i næste video, tror jeg. Håber jeg. Jeg siger, han er skide sjov. Han jokede jo også lidt rundt med mig i sidste video. Kom nu, der må da snart være noget kul. Jeg kan jo ikke se en dyt. Og min computer kæmper jo i forhold ekstra meget på grund af alle de viruser, jeg har downloadet igennem tiden. Det er derfor, man ikke downloader sketchy ting, når der er spil, man gerne vil have, men ikke har råd til. Sparer jeg bare op i stedet for det der på at sige. Ej, jeg kan jo snart ikke se en dyt mere. Det er kun lige akkurat, jeg kan se. Hold da op. Kul. Jeg fandt kul. Kom nu. Yes, jeg er lykkelig. Tid til selvfølgelig har jeg ikke nogen pinde. Det er så typisk. Nu skal jeg hele vejen op. Dum med mig. Det er så skide typisk mig. Jeg altid glemmer et eller andet. Nå, jeg kan lige smide alt det her imens. Nu har jeg da 2 torches. Nej, 2 torches. Det er derfor, man skal følge godt med i skolen. Ellers så går det galt ligesom mig.
Ej, det dårlige ved mit keyboard, det er, at jeg ikke kan trykke F3. Ej, det... Jeg tror, jeg har et andet keyboard til, så jeg kan tjekke mine koordinater. Men for nu, der mangler jeg bare nedad. Og jeg tænker at lave en timelapse. Og det var så det for den her video. Husk at smide et like, skriv en kommentar og subscribe til kanalen. Så vil det gøre mig og Marco virkelig glade. Vi har et mål om at ramme bare 10 subscriber inden nytår, inden 2025. Så tak fordi I gad at se med, og adios.